Jeg har snakket med ham. Det er fuldstændig samme som i går. Okay, så det er også 2030? Fuldstændig. Scheiße. Shit, så skal jeg i skole. Fuck, jeg har det fedt, jeg popper lige en Tylenol. Mit navn er Kim, når jeg går i bad, pakker jeg mig ind, før jeg skal i børnehave, ryger jeg en pind. Yes. Nå ja, det er der står leve her. Det er fuldstændig det samme som sidst. Ja. Værre. Bare værre. Bare værre. Ja, med okay, sygt. Men det bliver bedre. Du kan godt mærke, det bliver bedre, da du gik på, ikke? Jo, meget. The music was so much class. Et eller andet logo, en fin logo. Så kan du få det op på skærmen. Jeg kan nok skaffe det til i morgen, tænker jeg. Eller sådan prøve at gøre et eller andet. Det nærmest burde være sådan, at du kan også bare skrive det, så det bare står i baggrunden. Det er bare næste søndag, der ikke er et eller andet på scenen. Ja. Hvem skal man snakke med i forhold til det? Nu står der nede, noget Maja. Der står noget lys. Altså jeg tænker heller ikke, jeg vil vildt gerne på det logo op eller et eller andet, hvis du har det. Ja. Altså, jeg har en tatovering her som lidt. Er det lidt logo? Lad være at komme hen, for mit dørhåndtag knirker. Lad være at komme ind, før hashen virker. Jeg tegner mod venner op, spænd i cirkler. Og sætter tanker på mit liv. Men det var det den, du havde på ovenpå også? Ja. Jeg skal bare lige prøve. Så fucking rockstar-agtigt. Nej. Nå, den er her. Jeg står og spørger, og så kan jeg se det. Det var det ikke lade. Jeg ved faktisk ikke helt, hvordan det lige her nu, at jeg skulle ende som support for Malte Køen. For et år siden, der spillede vi til Hip Hop 40 inde i Forum, og der spillede Adlyd, så vidt jeg ved, hvis ikke sin første, men en af de første koncerter. Og den scene, nu bruger jeg det engelske ord, presence, hun ligesom havde, og hendes levering og hendes ro, var som om hun havde stået på en scene i mange år. Altså, jeg har altid hørt Malte Køen. Jeg er vokset op i et hus, der har hørt Malte Køen. Jeg har en video af mig som 5-årig, der rapper med på Grøn Koncert på min fars ryg til P-Girl. Den landede ret hurtigt på, jeg tror jeg foreslog Adlyd, og så var det, tror jeg det blev ret hurtigt sådan en no-brainer, og så tror jeg, at det var Blæs, der skrev til hende, måske sagde, om hun orkede at komme og spille. Det var meget sådan, hey, kunne du orke at opvarme for os? Sådan, om jeg kan orke det? Jeg tror, jeg ville betale penge for det. Jo. Jeg giver mig et shout-out. Er du her? Ja, Se mig her. Jamen, jeg tror måske, at han også gerne vil have, at vi står. Vi står klar, ja. Vi gør det. Vi gør det. Gør det. Så sejt.
skal nok gå. Det er rigtig godt. Jeg hedder Adlyd, og jeg har lidt hiphop med til jer i dag. Udover det har jeg taget DJ Guller med. Jeg trækker lort ud af hatten, giver dig en på kassen, for fuck hvor du slet. Jeg kan nogen fanger på en tone rød, lad som om du fang, lad som om du blev god, lad som om du forstod hvad jeg mener. Jeg tror det er stener, anyways det var så som du ser. Højere, okay blæs beat. 2, 3. Geologi. Da-da-da-da-da. Ja tak, giv jer selv en hånd. Tusind tak. Fuck up to a 16 mile. Peace. Gerne gas. Fuck, hvor er det varmt. Lina. Sådan. Fucking gjorde det, Lina. I gjorde det. Gør det, nej. Du skal ikke tvivle noget i hvert fald. Du er fucking dygtig. Janus. Både med og uden mig. Det er